Hej, vil du også gerne i gang med at bruge din kreativitet med akvarelmaling, så har jeg gode kurser for begynder og for lidt øvet. Du kan lære at male akvarel med akvarelmaling og lave smukke landskaber. Jeg underviser dig trin for trin, og du bliver guidet i alle steps i akvarel. Du kan booke mig som underviser til din virksomhed, hvor jeg laver personale events, men du kan også booke mig som underviser, for eksempel på Island eller Grønland eller andre steder, så længe du betaler flybilletten og ophold i de dage, jeg underviser. Jeg kommer gerne rundt efter aftale, hvis du booker i god tid i forvejen. Du kan også se mine kurser på kunst- og kurser.dk. Kurserne er små hold i København, hvor vi er max 6 personer. I akvarelmaling kan du få mange gode timer til at gå og du kan bruge din kreativitet og lære nemme maleteknikker. Så hvis du også gerne vil inspireres med akvarel, eller lave en workshop eller event med akvarelmaling, så kan du skrive til mig og kontakte mig for mere information. Jeg har atelier inde i København, og her kan du besøge mig og se min kunst, men også booke kurser og være med. Jeg har også online kurser, som du kan tage på nettet, når du har tid og lyst derhjemme. Se mere på kunst- og og kontakt mig gerne, hvis du har spørgsmål. Ha' en rigtig dejlig dag.